Ladies and gentlemen, velkommen til Park Beyond, her hvor... Lad os drenge lige skrive til mig. Okay. Velkommen til Park Beyond, hvor vi er i fuld gang med at lave The Park of Our Dreams. Det er en overskyet dag. Solen den er ved at stå op derude. Og vi har et lille plot of land her, hvor vi er ved at udvide hissigt på. Vi har et par coasters, især et par watercoasters, som vi er rigtig godt tilfreds med. Poseidon, der hapser lige en båd, fordi det gør han bare. Herover har vi vores lidt overdrevet Impossified rollercoaster, som vi har opgraderet. Den er den lidt crazy. Den sluger simpelthen gæsterne hele her. Det er ligesom Fipien på hendes nye platform. Hun sluger også en del. Men ellers herover der har vi lavet en helt ny fantasy coaster, hvor der er en drag, der simpelthen spinner rundt omkring toppen af den. Den her Riding Drake coaster, som egentlig bare er sådan en mekanisk rodeotyr i drageform. Veldig cool. Men publikum, de skal bede om den. Gæsterne, de strømmer til for at få lov til at prøve den. Lige nu tjener parken godt omkring 2.000 i overskud, så vi laver penge. Vi har også kun 4.000 på bankbogen, så det er vi da glade for. Til gengæld har vi 5 Impossified charges nu. Det vil sige, at vi kan impossify endnu en coaster og gøre den endnu vildere. Vi trykker på 1.000 her. Så den her, den har vi allerede opgraderet. Serpent, den er helt vanvittig. Vi har opgraderet Poseidon herovre også. Vi kan opgradere den her måske. Eller vikingeskibet, I don't know. Hvad med den her? Riding Drake bliver til Castle Siege. Det lyder helt sindssygt. Så jeg tror faktisk, at vi vælger at tage den her. Tegne den lidt op. Vi sketcher den lige om. Nå okay, så er det en drag. I stedet for at snurre rundt, så er det en drag, der angriber en slotsvæg nu. Jeg er glad for, at jeg placerede den her animationsdrag lidt over coasteren, så ikke den står i vejen. Så nu er den altså blevet forbedret. Den er blevet impossified, som det hedder. Castle Siege hedder den nu, i stedet for Riding Drake. Den står her i skyggen af muren, dragen. Hvor mange er der plads til på sådan en bad boy? Visitor slots 36, det er mange slots. Det er jo nærmest hele din venindergruppe, der ser den her. Så det er crazy. Lad os se, hvad den nu kan. Nu bliver den vel. Hvor skal folk sidde hen? Når de sidder hernede i de her telte. Wow. Og så bliver man hejst op på dragen. Og så hvad, så angriber den slottet? Wow. Det kan da jo umuligt være godt. Velkommen til planet Piskesmæld. Det er jo lidt Planet Coaster 2 hype. Vi spiller lidt coaster games her. Park Beyond kan 100% noget, som Planet Coaster ikke kan. Og det er de der lidt mere overdrevet amusement rides. Det er jo sindssygt, det her. Så den angriber simpelthen. Den går efter den store Siege crossbow. Det er helt House of the Dragon vibes, jeg får her. Very crazy. Okay, nice. Det er sådan en helt cinematic oplevelse her. Hold da op. Der er piskesmæld til alle deltagere i den her forlystelse nu. Var det den store finale? Den lige gik på bagben. Oh my god. Den er simpelthen udstyret som en ankylosaurus med sådan en wrecking ball på halen. Helt dinosauragtig. Nu klør den så lige. Hvad sker der nu? Det er simpelthen Merlin, der kommer troldmanden. Så troldmanden Merlin, eller hvem end det er, han kommer simpelthen og nedlægger dragen. Okay, man får sgu noget for pengene. Hvad koster det at komme op i sådan en bad boy her? $6. 40 kroner for sådan en show der, det er billigt. Prøv at se, som folk de strømmer til, at de skal bede om det. Det er altså også billigt. Alright, ikke dårligt. Vi er nu level 4. Ja tak. Der kan være max 1500 i parken nu. Og vi har fået en ny lab extension. Sofias lab, det er jo et sted, hvor hende og Sofia, hun kan udvikle ting for os. Og jeg har været sådan lidt, hvad skal vi have som det næste? Haunted Mansion, et spøgelseshus. Det ville måske også være meget cool. Jeg tror faktisk, jeg tager den her spøgelseshus. Det mangler parken virkelig. Et eller andet spooky, det er ikke noget, vi har. Hvor er den her? Haunted Mansion. Koster kun 900. Åh, det er stort. Det er rigtig stort. Skal vi smide det? Det ser virkelig creepy ud. Det skal vi 100%... Prøv at tænke, man kan impossify det. Jeg tager slet ikke tænkt på, hvor creepy det bliver. Alright, lad os build en entrance. Det skal være sådan, det skal være noget, der passer sådan lidt ind. Sådan lidt spooky stuff her. Entrance. Boom. Jo. Og så skal vi have køen til at gå lidt rundt her. Måske lidt rundt om huset, så man lige kan nyde forlystelsen lidt. Boom. Der skal være lidt queue system her, ellers så dur det bare ikke. Ja tak. Og så skal vi have en exit. Og den går bare straight ud her, gør den ikke det? Boom. Sådan der. Det ser ret sindssygt ud, det her. Den bliver vi simpelthen nødt til at prøve den her. Skal vi med på jomfrurejsen?
i Haunted Mansion. Ikke det mest originale navn, men it is what it is. Det er et hjemsøgt hus. Så lad os se, hvad det kan. Mange gæster. Hvor mange kan der være i den her gangen? 40! Det er nok, fordi der er så mange biler, som kører rundt derinde. Det ser ikke sådan mega stort ud, så jeg er lidt spændt på, hvor meget der rent faktisk er at se derinde. Lad os lige slow down time. Og se, om vi kan hoppe med ombord de første her. Åh, der er en edderkop. Hvad er det, så jeg slet ikke? Wow. Nu er det så godt nok om dagen, så det er nok ikke lige så spooky om dagen. Edderkop der også. Nice. Jeg tror lige, jeg skifter sæde til foran. Wow. Vi hænger bare lidt ud over det hele her. Oh my god. Så kommer der en plank og hæver os op til the next floor. Vi har en fantastisk udsigt over parken her. Så kører vi ind. Spooky, spooky. Wow. Lidt røg. Så kommer vi. Rimelig scary stuff. Vi kører ud over, Og så bliver vi lige lagt i grebet. Ja, præcis. Det er faktisk det mest spooky, det der med, at man hele tiden tror, man ryger ud. Okay, stille og roligt. Ikke noget vanvittigt. Kort tur. Okay, jeg troede faktisk, vi var færdige. Der kommer lige en kis mere med drej. Ghost. Sådan en poltergeist. Og igen her. Kommer ud over her. Det her tror jeg til gengæld bliver sjovt at impossify. Det her spøgelseshus. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig. Det bliver rigtig sjovt at impossify. For jeg kan godt forestille mig, at det blev meget scary, når man sådan udbyggede det. Okay. Cool. Nice. Så det var det. Haunted Mansion. Alright. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan placere noget noget scenery, som sådan, der må være næsten sådan noget scary noget, sådan noget spooky noget. Hvad tema har den her? Kan man se det? Hvis man sådan kigger, har de et tema, man måske kan søge under, hvis jeg trykker her. Flat ride amazement, low nausea, adults, teens, customizable, immersive, nej. Jeg gad jo godt sådan et eller andet vampyr, eller sådan et eller andet ghost. Der må næsten være sådan et eller andet. Eller så er det måske noget, vi skal research, det kan også godt være. Nej, prøv at se her. Steam Engine Mac, jeg troede lige, det var en edderkop. Der er en krav her i hvert fald. Man kan godt sætte en krav her ved indgangen, måske. Og kan man sætte den på toppen af det her? Det er faktisk stil nok. Det gør det da 10 gange mere spooky, det der. Godt sætte den ene hjørning. Det er bare ikke lige så skræmmende. flame panel. Okay, men det er ikke ægte ild, så det er ikke så fedt. Okay, nu, prøv at se, nu kommer der græskar og sådan noget. Se, nu begynder vi at snakke. Så kan vi sætte lidt græskar her, for at gøre det lidt mere spooky. Okay, er der andre scary ting? Der må næsten være sådan noget vampire ghost eller sådan noget. Skal vi prøve at søge under det? Vampire ghost. Der, hvad er det her for noget? Nå, det er ghost coral måske. Okay. Er der noget witch eller noget flames? Hvad med rat? Rat, det er sådan en klassiker. Heller ikke. Hvad med rotten tree? Et eller andet træ her. Se her. Se det her, det kan vi lige se. Se, det passer nemlig rigtig godt ind det der. Sådan nogle rådne træer her. Det er nemlig rigtig godt. Det kan vi godt lide. Bum. Det her, det kommer til at være rigtig godt. Det passer nemlig bare skig godt ind her. Ja. Cool. Endnu et her. Bare død og ødelæggelse her. Også en ordentlig trærod her. Ja tak. Se, det kan noget. Se mig gang. Den er simpelthen levende, den der trærod. Okay, den kan man så lige hilse på, når man stiller sig ind i kø her. Og så måske lige bare nogle pumpkins, som ellers bare sådan står på vej derhen, ikke? Sådan der, for ligesom at få stemning. Kan jeg egentlig male jorden måske? Det kunne være ret sygt, hvis jeg kunne. Lad os se her. Fallow field. Ej nej, se nu her. Ja tak. Det er fedt det her.
Det er grineren. Det kan jeg rent faktisk, så det bliver sådan lidt mere ødet og ødelagt. Det er sgu da mega sejt. Yeah boy. Looks pretty cool. Hvad var det, jeg researchede ellers ind i Sofias Lab, dengang vi tog det her Haunted House ting? Himalaya Adventure, Dreaded Classroom, Western Creatures Bundle. Western themed animals, okay. Så der er western themed animals, kan jeg søge under det? Ja, det kan jeg. Nå, kraven var en af dem, og så er der også en vulture, en grib. Åh, det er også nice nok. Kan vi få ham til at sidde på skiltet her måske? Ja da. Det kan noget af det her. En anaconda-slange. Nå, den ligger på pinden. Nå. Hvordan fungerer det? Hvordan skal den... Ja, hvordan helvede fungerer det? Det forstår jeg slet ikke. Den skal vel ligge på jorden, den der pind, eller hvad? Nu er slangen jo under jorden. Nå, skal det stå op, eller hvad? Er det det, der er meningen? Eller skal det hænge på et eller andet? Jeg forstår ingenting af den her gren her. Når den hænger ned... Nå. Den hænger ned fra et eller andet. Okay, så skal vi måske... Okay. Okay, men så skal vi have nogle, måske nogle rocks. By the way, så har vi lige om lidt 5 charges af den der Impossified pin igen. Prøv at se her, det her Volcanic Rock. Okay, det er godt nok enormt stort. Men det vil jeg godt kunne bruge. Åh, det er fedt, det er stort. Men hvis vi på en eller anden måde laver en port. Eller en... Prøv at se her, der det godt fungerer. Jeg skal bare have den mindste af dem. Hvor har vi den mindste af dem? Den er ikke så stor, den der. Fedt. Fordi så skal vi have lavet... Altså... Kan I følge mig, vi skal have lavet et sted, hvor vi kan lave sådan en lille bro. Sådan her. Så skal jeg bare have noget, der går over her. Jeg skal have noget, der går over her, som... De er bare enorme, de her rocks her, mand. Eller hvad? Hvad hvis man bare så straight up smider det her lort her? Det jeg leder efter, det er, at jeg kan lave et tag, som slangen den kan sidde på. Fordi den skal jo være på et slags loft, der går ned. Men jeg synes godt nok, de er enorme, de her volcanic rocks. Så skulle man... Hvad med den her? Den er jo faktisk lidt fladere, eller hvad? Ej, okay, de er godt nok enorme, de her. Hvad hvis man bare tager en plank? En planke? Heller ikke. Hvad kan jeg lige bruge som tag, der kan gå hen over dem der, så vi kan have slangen til at hænge? Det er et godt spørgsmål. Det kan godt være, at vi ikke kan fikse den nu. Åh, der er den her ark her til gengæld. Den kan bare ikke helt nå dig, desværre. Hvad hvis jeg bare søger under ark? Ja, der er sådan en der, men den er bare ikke stor nok. Sådan en bue her. Sådan en her. Det er bare ikke stort nok til, at det kan hænge ned derfra. Tror I slangen den kan hænge her? Det kan så godt være, den kan. Out of bounds. Hvor blev min slange af? Hvor... Er nogen, der ved, hvor min slange den blev af? Hallo, slangen. Okay, så hvis vi bare lige prøver at placere den her. Ej, okay, den skal jo mega langt op, før det giver mening. Den her stakkels slange. Det er jo kæmpe. Den skal jo sådan helt herop i højden, før det giver mening. Hvorfor er den så stor? Nå, det ved jeg altså ikke lige, hvordan vi fikser med den slange der. Den er ellers cool. Men det er ikke noget, jeg lige kan fikse pt. Vi har til gengæld 5 Impossified Charges. Skulle man prøve at lave... Så Haunted Mansion bliver til Haunting Mansion. Det får 3 mere amazement. Skal vi ikke bare bruge chargene her på? Fordi nu er vi ligesom i gang med at udvide den her. Sådan, hold da op, der kommer nogle etager på. Hov, vi skal lige have fjernet den her drag her. Den er desværre kommet til at stikke lidt ind over. Så vi skal have ham til lidt derovre. Så når han cirkler over den her forlystelse, han må ikke flyve ind i spøgelseshuset jo. Okay, super.
Nu glæder jeg mig til at se, hvad der sker. Kan jeg komme på ned i bunden? Er det her bunden? Nej, det er det ikke. Er det det? Nej, det er det ikke. Eller er det? Er det hernede, den starter? Det skulle godt være, det er hernede, at den starter. Jeg lige prøver at se, om jeg kan finde ud af, hvor vognene helt nede på jorden er. Wow. Der er mange vogne i hvert fald. Jeg tror, turen den er nået. Det her, det er starten. Og nu falder mørket også på, så man bliver hejst ind i mørket her. Wow. Meget mere spooky nu. Og jeg også især, fordi der er mørkt udenfor. Så det er blevet fra Haunted House til Haunting House. Så det er sådan aktivt. Det er nutid, det hjemsøger en. Og der er også fuldmåne. Det gør det jo helt perfekt. Og dragen over for den anden forlystelse er altså også cool. Så jeg tror, der kommer en etage eller to på, faktisk. Ej, okay, der er en heks der, men... Så der er kommet et par etager på. Det er det samme igen her, hvor man er ved at falde ud over. Det ser bare endnu mere creepy ud nu. Wow! Yikes. Oj. Vi kører op her. Wow! Og så bliver vi katapulteret op på taget. Der er en plant, der griber os her. Og sætter os ind her. Og så kører vi videre. Jeg tror, turen er noget længere nu. Okay. Det er i hvert fald creepy. Jeg synes ikke, vi har været så meget indenfor endnu. Okay, here we go. Ja, indtil videre synes jeg næsten, det var mere scary før, faktisk. Jeg skal være helt ærlig med jer. Det er meget fedt det der med planterne, at huset det sådan er i live. Men hvad bliver der af kisterne og alle spøgelserne og de der forskrækkede en? Hvor er de henne? Hvor bliver det her? Er det en tunge? Det er det. Gigantisk tunge. Okay, det er næste nok. Det er fedt, fedt nok detalje. Og den kommer vi simpelthen ud på. Ej, okay. Og så kaster den os et eller andet sted hen, jeg ikke kan se, hvor jeg er. Og så kører vi ind i huset igen her. Det er en lang tur, men jeg synes, tungen var en fed detalje, men ellers så synes jeg næsten, det var mere skræmmende før. Her kører vi bag en af de andre vogne. Og så kører vi ud over. Skal det led? Og så bliver vi hejst ned. Og det var det. Alright. Jeg synes næsten, det var mere spooky før. Altså, der er fede detaljer nu, det er jo 100. Og det er højere og så videre, men... I don't know. Tungen, det var nok det fedeste der. Det synes jeg var ret cool. Haunting Mansion. Alright. Så har vi i hvert fald fået lavet sådan en spøgelsesafdeling. Og vi kunne lave en til, kunne vi ikke det? Hvad var det, den hed? Dreaded Classroom. Ja. Så det her, det er også sådan en spøgelsesting. Vi skal lige hen og se, om vi rent faktisk... Vi begynder at løbe tør på byggegrunden her. Så det her, det er også sådan en haunted ting. Så jeg tænker egentlig bare, at vi tager jorden her. Terrain. Og så bliver vi ved med at male Fallow Field her, fordi det er sådan inden for samme tema, ikke? Var det ikke det, jeg malede før også? Fallow Field? Ja. Vi skal have en entrance, hvor der lige skal have lov til at være lidt kø. Kan det ikke bare lave sådan noget i den her stil? Måske nogle af de der træer, vi også bygget over ved det andet sted, de giver sig noget rigtig lækker vibe, de her træer her. Sådan lidt som det der. Clone in precision mode. Clone. Vi skal bare have nogle af de samme træer. De er fede. Okay, så her har vi Dreaded Classroom. Det er simpelthen en tavle, man sidder foran i Dreaded Classroom. Okay. Det er sådan lidt Harry Potter-agtigt. Hvad skal der herinde? Vi har 2,5 charges af amazement til den der Impossify-kuglepind der. Så snart kan vi lave noget andet. Jeg blev faktisk lidt skuffet over spøgelseshuset. Jeg synes ikke, det var sådan vanvittigt. Men den her har noget potentiale her ved klasseværelset. Jeg synes faktisk, spøgelseshuset var lidt tamt. Klasseværelset her har noget, et ret vildt tema. Okay, der er simpelthen børn herinde. Seriøst, tiltrækker den børn? Ja, family synes, det er fedt. Det kan være teens, de ikke synes, den er, det er skræmmende nok. Så det er sådan en avanceret form for tekopper.
Er det korrekt forstået? Ej, og stolene, det er sådan nogle, hvor det er ræb, man sådan sidder i. Det ser ud som om, man er bundet fast til stolen med de ræb, der. Ja, okay, så det er sådan en form for tekopper bare med spøgelsestema. Eller sådan en creepy tema. Det er da meget sejt. Tavlen der er sådan spøger, og lyset der blinker. What? Jeg havde ikke set, der kommer sgu da også noget ud af skabene en gang med dem. Prøv at se her. Prøv at se, det er skab der kommer noget ud. Nå, ny level igen. 1800 kan der være i parken nu. Vi har fået en ny extension til laboratoriet, hvis vi har lyst til at undersøge det. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal gå efter den her gang. Hvad med sådan noget som det her? Beyond Extreme Decoration Bundle. Freefall Ramp. Det ser også rimelig gang ud. Der er Star Map. Der er Saloon Bench. Power Loop. Classic Rides. Drop Tower. Delightful Rides. Music Express. Vortex. Og så er der butikker, vi også kan vælge at tage. Der er simpelthen så meget at vælge mellem her. Jeg ved ikke, hvorfor en af dem vi skal tage først. Der er mange cool. Space Training. Men vi bliver nødt til at tage et valg. Jeg har næsten lyst til at tage modules, og så lave min egen. Det er så sindssygt, jeg bliver skudt ud af en kanon. Ej, jeg tager den her. Jeg tager de her moduler her. Det kan noget. Og så tænker jeg, at vi laver vores egen coaster. Jeg skal bare lige se landet her. Bum. Vi skal have låst op herovre bagved. Vi skal købe en extension mere. Så nu ejer jeg landet, hvor. Inden for det hvide her ejer jeg landet. Så skal vi prøve at lave en coaster herovre. Yep. Så hvis vi siger pathen, den går videre herfra. Hvis jeg kan få lov. Normal path. Nå, det er fordi det er en kø, så jeg kan ikke. Åh, det er en kø det der. Det er ikke en almindelig path. Hvordan kommer jeg så derover? Det var da straks værre. Så skal jeg købe det her også måske. Det landstykke her. Har jeg råd til det? 1500, det har jeg. Fordi så kan jeg sådan set. Må pathen gå under de her. Jeg skal have flyttet det her staffhus her. Det står simpelthen så meget i vejen, at det slet ikke er til at beskrive. Jeg tror vi bygger det sådan der. Fordi så kan jeg fortsætte min sti. Du behøver ikke curve. Og så kan jeg lige gøre sådan et staffhuset. Bum, det er altså på. Men nu fortsætter køen så her, eller sti-systemet herover, og så kan jeg bygge vores nyeste coaster herover. Er vi enige? Ja, jeg har masser af plads nu. Hele vejen herhen. Det minder lidt om Jurassic Park, de her hvide linjer. Det er også sådan mappet ser ud der. Nå, det er også lige meget. Vi skal have et eller andet lækkert her. En spinning coaster. Det er altså en coaster, der kan dreje rundt om sig selv, samtidig med at den kører. Det lyder fantastisk, og det lyder som noget, vi helt sikkert skal prøve. Here we go. Så den kan dreje rundt om sig selv, den her coaster. Alright. Lad os kigge på det. Så den kan gå off-rail, og den kan gå train merger. This train pushes separate trains together, so that they merge. Sindssygt nok. Chain lift. Så er der off-rail. Jeg er ikke sikker på, hvordan det fungerer. Men det er sådan noget med, at så kører det bare på jorden, tror jeg. Hvilket er gagag. Ja, så kører det bare på jorden, hvilket er fuldstændig sindssygt. Og så går vi over i chain lift. Som hejser det lidt op. Og hvad skal vi så bare gå ned i? Sådan et. Så skal det gå nedad igen. I en curve. Boom. Boom. Er det bare sådan noget her, eller hvad? Og så kører vi bare. Måske gå lidt op igen, så man lige får et lille bump. Gå lidt ned igen. Eller er det for kedeligt? Er det for røvsygt? Lad os prøve at se testen her, når de kører. Vi kan selvfølgelig også bare selv teste den. Launch speed 20. Når man bliver launchet her, eller hvad? Spinning state unlocked, ja. Og jeg vil gerne lige se testen af dem. Hvor er de henne, de her? Der kommer toget. 52 km i timen, og brems. Og det ser meget glidende ud. Det er jo sindssygt, at de drejer rundt samtidig. Så her bliver man launchet afsted. Stille over i 20 km i timen. Ikke noget voldsomt. Her kører den på jorden. Og her går den sådan officielt offroad.
Man kan slet ikke se skinnerne. Så bliver den trukket op her. Det går, at vi lige skal fjerne det træ der. Ja, og så kommer droppet. Hvad er det? 50-60 km i timen måske, hvis vi er heldige. Det er ikke sådan vanvittigt hurtigt. 50 og... ikke helt 60. Og her drejer sæderne jo altså rundt samtidig. Ej, jeg tror, vi bliver nødt til at udnytte det der med, at sæderne drejer rundt. Vi bliver nødt til at have flere sving, så at sæderne netop kan begynde at dreje rundt. Er vi ikke enige? Jeg tror, det er fint at det her. Ja. Men når det så er kørt op her, så kommer droppet herned til. Droppet er lidt skarpere. Og så tænker jeg, at vi sådan laver sådan lidt slange mønster. Jeg sletter lige noget af det her. Fordi det gider vi ikke. Det skal vi lige vente med. Ja. Så jeg laver sådan lidt slange mønster. Sådan. Ja, okay. Her der har vi så ikke købt grunden, eller hvad? Åbenbart ikke. Eller det kan man måske. Så vi kører lidt slange mønster rundt her, så sæderne rigtig kan komme til at, at snurre rundt. Og skal vi så lige køre en lille chain lift her også? Så kan vi paraglide herhen til. Bare fordi det er sejt. Så kan vi lade den droppe her igen. Jeg gad godt den. Ja. Så kører vi den herhen. Og så lader vi den køre over den tidligere skinne. Og så kører den ned her og stopper. Hvad kan det? Kan det ikke eller andet? Jeg tror da så meget som den drejer nu, der må sæderne jo snurre rundt om sig selv. Vi skal lige have fjernet nogle af de træer her. I hvert fald et af dem. Det kan vi ikke gøre endnu. Så den slutter her med at køre ikke særlig hurtigt. Okay, måske vi skal have lavet liftet lidt højere for at give den noget mere fart eller hvad. Lad os lige prøve at tjekke det ud. Let's check it. Så her kommer den. 20 km i timen, stille og roligt. Så får man lige lidt fart på der. Så triller man stille og roligt. Den skal lige startes op. Man kører offroad her, hvor man basically bare kører på græsset. Vi skal lige fjerne træet, så kommer der et enormt løft her, hvor man nærmest hænger lodret. Det er tæt på i hvert fald. Mm. Så skal hele toget lige skubbes med på skinnerne. Og så hele toget op. Og så kommer droppet. Lidt skarpere drop den her gang, så jeg ved ikke, om vi kan komme over de 60. Det kan vi. 59! Og prøv at se sæderne nu. Ja, netop. Prøv at se sæderne. Sæderne drejer rundt om sig selv. Vi skal have de der skarpe svinge, for så drejer sæderne rundt om sig selv. De kunne faktisk godt have været vildere svingende. Så sæderne drejer endnu mere rundt. Ej, det må være lidt creepy, når man så kører baglæns ned. Rammer faktisk næsten 60 igen her. Jeg tror, vi skal have skarpere sving. Jeg tror, vi skal have skarpere sving, for det simpelthen giver mening. Det tror jeg faktisk. Vi skal have skarpere sving. Ellers så giver det ikke nogen mening at have sådan en coaster her. Der skal simpelthen nogle voldskarpe sving til. Der er det så lidt for skarpt. Så der tænker vi... Det her, det er sgu da meget sjovt. De der sidder, de kommer bare til at tons rundt omkring sig selv. Er det ikke rigtigt? Så her i svingene, det er her i svingene, at sæderne, de begynder at rotere. Joinks. Ja. Og den anden vej. Joinks. Ja, det er fedt. Og så rammer de svinge her. Nej, det gør de så ikke. Så bliver de løftet op. Så jeg tænker, the lift her, den skal være højere. Jeg tænker, det der paraglide noget, det er screw that. Det har vi allerede herovre. Vi har det allerede her. Hvor det er meget sjovt. Men igen, det har vi ligesom set. Så jeg tror i stedet her, der laver vi en højere lift. Bare lodret op, ligner sådan en slange, der stejler. Ja, men det må heller ikke være for voldsomt et drop, fordi man snor jo som sagt rundt samtidig. Det er jo helt gagag. Det her, det æder med drop, der vil noget i hvert fald. Og så hvis den sådan lige kan dreje et par gange, inden den går over i slutningen, hvor den så bare lige faser lidt ud, fordi det skal ikke være for sindssygt. Hvad hvis vi... Kunne man være så fræk, hvor hurtigt kommer den til at køre her, at man simpelthen gjorde det her? Ej vel. Kan man det? Så må man eddermame få en runde. 60 km i timen, imens man drejer rundt om sig selv. Det er vildt. Jeg tror, den er der nu.
Måske... Igen, måske at vi lige skal... Chainliften lidt mere af. Lige lave den lidt sjovere. Det tror jeg, det kan noget. Og så bare normale tracks. Og så skal de gå herned til. Hvis jeg kan få lov til at connect. Bum. Ja, nu bliver den altså lidt sjovere. Den kunne godt blive vildere. Let's go. Nu rammer den i hvert fald 60. Det må den gøre. Ja, den rammer 66. Og så kommer den ind i hårdt sving. Vum, hårdt sving. Og man bliver bare rykket rundt. Sådan the lateral G-force, som man kalder det. Altså den horisontale G-kraft her. Den må virkelig rykke i eneste mave. Og så kommer vi ind i chainliften igen. Faktisk meget glidende. Det passer med chainliften. Den lige sådan tager den det sidste stykke af vejen. Og hvad så? Det er så ikke 60 her. Det er måske 50... 59. Men så kommer der skarpe sving her, hvor man drejer rundt om sig selv. Man bliver ved med at dreje rundt om sig selv. Bliver ved. Drejer mere rundt om sig selv. Ja, så skulle man lave sådan et helt afsluttende... Man kunne sagtens lave sådan et... Afsluttende. Det er bare fordi, jeg synes ikke, den drejer nok. Så man kunne godt gå helt... Altså sådan her på den. Fordi hvis ikke den har så meget fart på alligevel her til sidst, så kunne man godt bare lave sådan en... Altså virkelig bare... Alt, hvad man overhovedet kan for at gøre folk rundt også. Ja, nu tror jeg, den er fed. Jeg tror, det er meget sejt, det her. 63 km i timen, mens man bare bliver rykket rundt. I skal tænke på, at man drejer rundt om sig selv. Så nogle gange så kører man sidelæns, nogle gange kører man baglæns. Prøv lige at overveje, hvor ubehageligt det må være at køre baglæns ned ad dem her. Det er en fed rollercoaster der. Den her, den gad jeg virkelig godt prøve i virkeligheden. Jeg gad bare godt, at jeg havde lidt flere moduler til den, men vi kan altid rette den til. 59. 60 km i timen, og så drejer man rundt om sig selv. Man kører under her. 63, det er faktisk topfarten, er det ikke? Det er 63 her. Og her må det bare rykke i hele korpuset. Og den anden side. Og så den anden side igen. Og så er det så det sidste. Og så chiller den. Og jeg tror ikke, vi behøver at sætte bremseting ind. Fordi jeg så her så... Jeg kan sagtens bremse med 50 km i timen. Ja, den er fin den her. Den er fed. Okay, lad os lige se. Der er jo de her hooks, som er sådan nogle temaer, man kan vedhæfte dem. Sådan, at de får nogle ekstra stjerner. Jeg ved bare ikke, om den sådan er kvalificeret til noget af det. Have the train go through the same station 2 gange. Det ved jeg ikke. Are we there yet? Have the ride take 3 minutes or longer. Ej, det gør det ikke. Backward. The train must go backwards. Det skal altså køre baglæns 80% af tiden. Det gør det ikke. Make the train use a spring. Det må aldrig nogensinde køre hurtigere end 80 km i timen, og der er ikke nogen inversions, altså loops. Ja, lad os lave det til en familieting. Så synes teenageren ikke, den er så sjov, men familien elsker den. Okay. Lift. The train must go through at least 40 meters of chain lift. Okay, nu kan I se de her ting under mig. 40 meters chain lift, hvor det bliver hejst, og aldrig nogensinde over 80 km i timen. Og det giver altså nogle bonusser i profilabilitet og sjov. Men der er ikke så meget adrenalin i den, og derfor vil teenagerne, de kan ikke så godt lide den, men familier elsker den. Så det er godt, at vi skal lave noget insane snart til teenagerne egentlig. Lad os prøve at teste den. Havde jeg ikke taget de her hooks? Jo. Hvordan kan jeg få lov til at teste den herfra så? Jeg skal have testet det her swing. Den skal testes. Ja, så tester vi den. Så her går den offroad, hvor den kører på græsset. Det er sådan en feature. Det er sådan, whatever. Allerede her kører vi sidelæns. Ej, det er faktisk så skummelt at sidde sidelæns i et drop. Altså, der er jo uendelige muligheder for at lege med tingene. Især i det her spil, fordi at man netop kan lave så mange goofy ting. Okay. Så her kommer der et sidelæns drop. Og nu kører vi baglæns. Og nu drejer vi bare sygt meget rundt om os selv. Ej, nej, jeg kører stadigvæk baglæns faktisk. Oj, det var 63. Var det en høne, der gik derud og kiggede på mig? Nå, der går fugle på marken. Jeg bliver simpelthen hejst baglæns op i chainliften nu. Og nu er der ikke flere chainlifts, så nu er jeg lidt spændt på, om det er 40 meters chainlift, vi har været ude i. Det skal være 20 minimum på hver. Det sidste drop, og her kommer vi altså bare til at være rundt os. Ej, nej. Og det bliver værre endnu. Det bliver værre endnu. Og så går det den anden vej. Og så går det den anden vej.
Ej, nej, nej. Hvis ikke man har lyst til at kaste op efter den her, så ved jeg ikke hvad. Men den kører ikke så hurtigt, så familierne synes sikkert, det er røvsjovt. 75 meters chainlift, og den kører aldrig over 80. Der er ikke nogen vendt på hovedet loops ting i den. Testing, ja. Så den er godkendt. Og vi kan nu showcase den. Vi skal bare lige bygge en indgang, og så er vi der. This is the entrance, ladies and gentlemen. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have en grøn et eller andet entrance, kan jeg det? Et eller andet lidt mere farverigt. Synes jeg vil passe godt. Bare fordi train tracksene, de er grønne. Den der kunne vi da godt have. Der er lidt sjovere, den ikke det? Lidt mere farverig. Ja. Godt med kø her. Bum. Og så skal vi have placeret exiten, og den skal bare gå mere eller mindre lige ud her. Bum. Og så er den åben. Og bum. Nice. We got it. Og vi har simpelthen 7 charges i vores, den der Impossify nu, fordi der er gået så meget tid. Hvad med den her egentlig? Har jeg fået nogle flere moduler til den siden sidst? Det gad jeg jo egentlig godt ved. Kan jeg edit den? Lad os se her. Hvis nu jeg sletter en af dem her, kan jeg så prøve at se, om jeg har fået nogle nye ting. Nej, det har jeg ikke. Så den gør vi ikke noget ved. Nu lukkede jeg den så godt. Ja, okay. Det er så lidt irriterende. Det er så... Nej, det passer ikke. Det var den ved siden af. Nå, den er så... Den, altså, der er ild i den. Okay, fedt. Men ja, vi har lige lukket den her. Den skulle gerne være åben igen. Nå, jeg skal så teste den forfra. Nå, det er fordi, at hvis jeg lukker den og laver noget om... Jeg har så ikke lavet noget om. Jeg har faktisk et hook-slot mere, jeg kan tage her. Boat ride. Make the boat fly along at least 25 meter of paraglide. Den har jeg allerede taget. Calm waters. Don't use any drop. Der er ikke et drop her på, er det det? Der er ikke et drop, er det det? Lad os teste den her bad boy. Der er der ikke noget drop, er det det? Så kan vi lige så godt få noget ekstra bonus til den. Så 25 meters paraglide, den kommer her. Bum, wump. Don't use any drop, den skulle også gerne være der. Så tror jeg faktisk, at den er endnu mere profitabel eller sådan sjov nu, fordi det havde jeg ikke på før det der. Det giver en sjov, to profitabilitet og amazement. Nej! Den gik ikke igennem, der er et drop. Tæller det der som et drop, eller hvad? Det gør det nok. Jo. Men så dur det ikke. Gå igennem mindst 10 meter af water off rail. Det har vi ikke. Jeg bruger også løft. Have the boat go through a geyser. Gå igennem mindst 50 meters rough water. 41 meter. Men så kan jeg bare lave det her til rough water. Bum. Så tror jeg faktisk, den er der. Fordi så får vi lige lidt ekstra stjerner til den. Så kan vi tage flere penge og det ene og det andet. Ja. 50. Det er faktisk... Nu er der faktisk 83 meters rough water her. Det er det der bumlevand, der er her. Til sidst. Yes. Test successful. Go. Så er den bare klar. Så jeg må prøve at se, så er der meget mere fun i den nu, fordi man lige tilføjer de ting, der er. Men hvad var det, jeg lige researchede inden med Sofias lab her, moduler? Alt det her lækker noget, men det er så ikke alle coasters, der kan bruge de her kanoner og elevatorer og det ene og det andet her, for det ser virkelig cool ud. Vindtunnel. Turntable. Der er et vandfald. Ja, men det er så nok ikke alle, der kan bruge det jo. Nå. Prøv lige at se, hvordan det ser smukt ud derude i landskabet. Nå. Når solen den lige går op igen, og vi kan se noget, den kommer derude nu. Very beautiful. Så tænker jeg, at vi skal bruge nogle af de der 8 Impossify charges, vi har. Hvorfor er det, jeg har ild i alting? Er det, fordi jeg skal have en staff building mere måske? Og så ansat en... efficiency... De er meget... okay, så der er, jeg skal have en mekaniker mere. Ja, jeg må nok også hellere hyre en janitor mere.
Jo. Og så skal vi nok have en staff building mere. Den kan vi bygge hernede ved spøgelseshuset. Jeg ser staff buildings. Hvor har vi dem? Staff facilities. Fordi der er ikke noget staffhus hernede i den anden ende. Så det bygger vi bare lige her. Bum. Så er der et staffhus mere her. Det er sådan et vandstaffhus. Så det er ikke lige inden for temaet. Det burde jo være sådan et haunted house staffhus. Det kunne være sejt, hvis vi kunne få det. Kan man egentlig se det, hvis man sådan krydser et eller andet af med, at du ved, har ikke? Nej, det kan man ikke. Alright. Nå, vi har 8 charges. Så nu synes jeg altså virkelig, vi skal til at... Der er simpelthen 2 forlystelser, der er gået ned her. Jeg har 3 mekanikere. Skulle man ansætte 1 til mekaniker, skulle man have 4? Altså, hvis jeg har gode penge. Så det tror jeg faktisk, jeg gør. Vi skal også lige have sat nogle flere trash cans, by the way. Dem her. Clone. Det kan vi lige så godt. Jeg har bare sat dem hele vejen langs mainstien her. Så vi aldrig får nogle problemer. Med trash. Måske vi skulle ansætte en jan. Prøv at se, der ligger faktisk trash her på vejen. Ja, der gør så. Skal vi lige ansætte en janer med os. Jeg skal sætte med lov for, at vi får noget timeløn. Går gået ud nu, men ja. Men parken sejler også bare lige. Alright. Har vi egentlig andre bænke end de der vandbænke? Fordi jeg gad jo egentlig godt. Park Beyond Staff Lounge. Der er også en almindelig staff lounge. Hvad med bænke her? Har vi nogle haunted bænke? Magic Root Bænk. Coral Bench. En magisk ro. Hvad er det her for noget? Og de ser da meget seje ud. De passer måske godt ind i temaet her. Dem kan vi lige sætte nogle stykker af herovre. Yes, cool. Og her har vi en janitor, der går rundt og gør rent her. Evelyn White. Godt at se. Yes, cool. Nå, vi skal have brugt nogle af de charges. Vi har snart 10 charges, hvilket er snart nok til 2. Jeg er godt nok skuffet over forlystelseshuset. Kan man impostify det mere? Nej, det kan man ikke. Man kan impostify det her, men jeg går lidt væk fra det der spøgelsesnød igen. Jeg blev sygt skuffet sidste gang. Så er der andet, vi i stedet vil impostify? Hvis man impostifier det her, hvad kan man så få? Så kan man få alt muligt. Så kan man få alle mulige crazy ting til det. Mm-hmm. Hvad hvis man impostifier... Men så skal jeg bygge en ny, før vi... Ah, okay, det svæver godt nok på rødder, og det er meget sejt med spøgelseshuset. Skulle man impostify det her? Ej, det gider... Jeg tror så, jeg bygger en ny... Jeg bygger en helt ny forlystelse, som jeg vil impostify. Og det bliver... Hvad er Mysterious Ruins for en? Megaswirl Serpent Slide, hvad vil vi gerne have? Himalaya Adventure. Den ser da meget cool ud. Der er altså ikke så sindssygt meget plads tilbage at bygge på. Især fordi vi har noget lurt her. Himalaya Adventure ser det ikke meget sejt ud. Hvad er det her? Nå, det er jo coasters. Jeg tror vi tager Himalaya Adventures. Hvor var den anden? Den er her. Den tager vi sgu. Yeah boy. Og så skal vi lige have noget pathing. Så kan det bare lige gå herhen. Mm. Og så bygger vi lige en indgang. Entrance. Vi skal lige have noget køsystem. Gokket godt og grundigt ind det her. Bum. Og så skal vi have exiten. Den er bare her. Bum. Okay. Lad os se, hvad den kan så. Bum, bum, lum, bum, bum. Skulle man lige have lidt benches herovre også. Det kan være de her selvlysende bænke her. Det var folk, de brokker sig sgu, hvis ikke der er nogen bænke. Kan lige klone nogle skraldespande. Vi har faktisk heller ikke ret mange spise drikke faciliteter. Der er også langt herover for gæsterne. Hov. Nå, det var sgu et toilet, jeg lagde der. Jeg troede, det var en staff building. Det kan man bare se.
Vi sætter lige en staff building der. All right til Himalayan Adventure. Prøv lige, har bygget jeg den her sidste gang, vi havde en park? Er det den, hvor ham der Bigfoot kommer ud af? Det er ret sandsynligt. Det Bigfoot er crazy. Men det tror jeg faktisk lidt, det er. Jeg mener, at Bigfoot han kommer ud af det her bjerg til sidst, hvis ikke jeg tager helt fejl. Hvilket er ekstremt nutty, men det gør han. Kan jeg egentlig impossify en staff building? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan impossify medarbejdere og forlyste sig. Ja. Hvilket er også crazy. Nå, men lad os lige se, hvad den katten er. Nu begynder vi at load folk op i de her scooter, eller hvad helvede det skal forestille at være. Nu har vi snart 10 charges, så vi kan altså opgradere en hel del gange. Indtil videre har jeg kun opgraderet alle mine forlystelser én gang. Jeg mener altså, man kan opgradere nogle af dem to gange med en pose halløj. Det mener altså, der er nogle af dem, man kan. Yes. Så kører vi. Og I kan se, den her den kan åbne sig, for så kommer der et eller andet ud af den. Jeg er ret sikker på, at når man opgraderer den fuldt, så kommer Bigfoot ud af den her. Og det gør han allerede nu. Okay, men så var det, som jeg husker. Ja, så når man opgraderer ham den hele, så tror jeg nok, de kommer til at køre rundt omkring ham, eller sådan et eller andet. Okay, det er sejt nok. Det er også sejt nok. Okay. Men jeg føler den ikke. Så skulle man upgrade. Skulle man seriøst upgrade. Nu er vi alligevel gået ind på det her Haunted House. Jeg har to charges nu. Jeg tænker, jeg skulle lige skal, vi kan upgrade det andet spøgelsesagtige forlystelse. Okay. Hvad bliver den nu til? Nu bliver den til The Teacher's Scolding. Det er altså eftersidningslokalet. Jeg elsker temaet med stolene. Det er sådan noget ræb, man er bundet til stolene. Altså sikkerhedsselerne, det er sådan noget ræb, man er bundet med. Det er mega sejt. Men der er langt over. Kan man lave en ny indgang? Kan man det? Kan man lave en ny indgang? En park gate? Fordi jeg føler virkelig, at det kunne vi godt bruge. Jeg vil godt bruge en entrance mere. Fordi der er alt for langt herovre. Lad os lige prøve at se, om vi kan. Hvad er der ellers at tænke? Park entrances. Det er seriøst lige her. Der er sådan en Beyond the Depths indgang. Okay, jeg kan så ikke bygge her. Det ser da mega bladet ud, det her. Hvor går grænsen her? Det kan jeg så ikke se. Okay, så jeg kan godt bygge en ny indgang. Er den åben, den her? Ja, hvorfor er der ikke nogen, der vil prøve den? Er det seriøst, fordi folk de kommer helt over fra indgangen, eller hvad? Jeg skal have lavet en ny indgang. Der er ingen, der er gået derind endnu. Den er helt ny. Brand new. Ej, okay, hvad sker der? What? Come on, ingen. Altså, er den ikke godt nok åben? Det er sgu da weird. Folk, de går til den der Himalayan i stedet for. Jeg er faktisk lidt short på cash her. Jeg har ikke råd, fordi jeg var nemlig sådan, skal vi købe et stykke land mere, så vi lige kan bygge indgangen herover. Men jeg har ikke råd til at købe et stykke land mere. Og min cash er virkelig også blevet lav. Så jeg tror, vi bliver nødt til at fyre. Vi bliver nødt til at fyre en af hver. For at få timelønnen sat lidt ned. Fordi det er for sindssygt det der. Hvorfor er der ikke nogen der vil prøve den her? Det giver ingen mening for mig. Der er ingen der prøver den her. Vi har lige opgraderet den. Det stresser mig for sindssygt. At der ikke er nogen der vil prøve den. Vi bliver nødt til at have lavet den indgang. Og det skal være nu. Hvad koster det stykke land her? Heatmap. Happiness. Jeg kan ikke rigtig se noget som helst. Nå. Owned. Ja, det er det her land hernede. Det koster 2.000 nede i hjørnet. Altså, jeg forstår. Den er åben. Er det ikke det? Jo. Der er ikke nogen, der prøver den.
What's going on, man? Jeg tror, den er bugt eller et eller andet. Der er seriøst ikke nogen, der går ind i den. Jeg tror, den er bugt. Skal vi lige prøve at lave en ny indgang eller et eller andet? Fordi det ser ud til, at det ikke rigtig virker, det her. Altså sådan rimelig meget ikke virker. Der er et eller andet helt galt her. Nu prøvede vi lige... Hov. Ja, det var så ikke lige den path, jeg skulle have lavet. Det skulle have været gatepathen, jeg skulle have fortsat. Hvordan var det den her? For helvede. Kan jeg ikke bare få lov til at fortsætte den her path, som jeg er i gang i? Eller hvad? Er det det her? Det her? Det her? Det er det her. Ja, tak. Så kunne jeg godt tænke mig, at jeg bare fik lov til at bygge videre her, tak. Hvorfor må jeg ikke bygge videre? Tak. Queues need to be connected to rides. Nå, ja, okay. Men så laver jeg bare lige entrancen her. Det må være helt bugget, det her, mand. Siden den ikke virker. Det er da frustrerende. Øvbadøv. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad fanden der er galt her. Super weird stuff. Den er bare bugt. Og så har jeg lige brugt en supercharge, eller sådan en impossify charge. Nej, den kan så opgraderes to gange, den her. Den har tre niveauer, så det er bare super fedt. Den slet ikke virker. Hvorfor? Kom så. Q-path. Fik en level. Hvilket vi selvfølgelig er glade for, men jeg skal lige have lavet det her. Er det prisen? Hvad er der galt her, mand? Den har haft 0 customers. Nu prøvede jeg bare lige at se, om det var indgangen, der var bugget. Eller hvorfor den ikke tiltrækker nogen gæster. By the way. Lad os lige få den her... ny entrance lavet. Eller også så skulle vi bare købe noget land, når vi har faktisk 1700 lige nu. Jeg gad virkelig godt have det land, som vi kigger ind i her. Lige her. Jeg har så ikke råd til det, men jeg har det lige om lidt. 2000. Altså for guds skyld, besøg nu den her lorteforlystelse. Jeg lukker den. Og så åbner jeg den igen. Waiting for Vestedos. Minus 227 har jeg. Så lykkes det kraftedeme. Og vi køber noget nyt land. Beyond the Depths Park Entrance. Hvad er det, vi har købt? Det her. Jamen, det er perfekt. Hold da op, det er et kæmpe stykke land, vi har købt. Okay, cool. Så vender det den her vej. Bum, så er der en ny indgang. Så skal vi bare lige have en path et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvordan det... Hvordan connecter jeg en path til det her, halløj? Ej, du skal ikke sige det herover, vel? By the way, jeg vil gerne lige se den her nu. Okay, så nu er der simpelthen... Hold da op, der er en gammeldags lærer med et spanskrør. Wow, ligesom i gamle dage. Okay, hun ser eddermame creepy ud, hende der. Hun går simpelthen rundt med et spanskrør. Wow. Ej. Er der en creepy lille dreng, der kommer ud af... Ej. Sig mig gang, har jeg ikke lige fået 2 park levels? Det var som om, der var en bug. Nu går det bare mok. Jeg har 10 charges igen. Okay, så den er lidt vildere, men det var ikke meget, der skete her. Udover at læreren gik rundt. Og var lidt creepy. Okay, but we'll take it. Så går hun bare rundt og slår lidt med spanskrøret. Og der sker ikke mere, vel? Nope. Vi tager simpelthen den her, og så opgraderer vi den. Den kan simpelthen opgraderes 2 gange. Så nu bliver den til Twisted Library. Så det er simpelthen nu, det er blevet til et bibliotek. Den er blevet lidt mere udbygget her. Der er masser af gæster lige nu.
Skal vi så lige pause det, for lige at finde ud af, hvordan den her path queue ting virker? Fordi jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg gik ud fra, det var her. Er det her ikke en entrance? Hvor er det, jeg hugger mig på henne? Hvad gør jeg? Terrain? Der er et eller andet, jeg synes, der bider på herinde. Er det her? Jeg gad jo godt, der var et eller andet, der bare sådan er hugget på automatisk, så jeg ved, hvor jeg skal bygge min sti. Det er vel ikke bare sådan der, vel? Er det det? Jeg ved, om det bare er sådan, at hvis bare jeg bygger en sti hernede, og så bare sådan straight up fører den igennem, at så spawner folk automatisk. Det kan jo godt være. I don't know. No. Lad os se Twisted Library. Det er det helt skumle bibliotek, vi er ude i her. Hold op. Og så bliver man simpelthen hejst op af de her de høje. Igen, det er heller ikke for de ældste. Det er sådan lidt... Jeg elsker temaet. Den kan ikke opgraderes flere gange, vel? Nej, men to gange. Det er det, jeg siger. Nogle af dem, de kan altså opgraderes flere gange. Ej, okay. Nu er hun blevet til sådan en slange hende der. What? Hun ser sådan ok og ulækker ud. Ej, okay, hun tager simpelthen en af sæderne. Hold da godt. Nøjde nok. Creepy stuff. Very creepy stuff. Nej, der er simpelthen lige gået i den. Er den her indgang begyndt at virke? Overhovedet ikke. Hvad er det, jeg har gjort forkert her? Decode. Park entrance. Jeg har virkelig svært ved at finde ud af, er det fordi det er en kø, der skal hugges på, eller hvad? Den virker altså ikke, før jeg gør et eller andet ved den. Men jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal gøre. Der kommer i hvert fald ikke nogen kunder ind af den lige nu. Så jeg har ikke gjort det rigtigt endnu. Men er det en queue path, eller er det en almindelig path? Og kan jeg plotte den på nogle steder her? Hvad fanden? Park entrance 2. Men jeg synes jo bare ikke, at jeg kan gøre noget ved den. Er den sat for lavt? Er det sådan et eller andet med det, jeg gør? Nej vel. Nå, så man går ind. Okay. Havde jeg egentlig regnet det forkert ud? Okay, så først og fremmest, så går man ind. Det er en anden retning. Det er sådan først og fremmest. Man går ind den anden vej. Men er det her bare sådan noget dekorationsnoget? Er det ikke rent faktisk en indgang, eller hvad? Så det her, det er en entrance. Så det er her, jeg skal have connectet et eller andet kø. Det er fandme mærkeligt. Jeg ved ikke, hvordan man gør. I have no idea. Jeg gør det i hvert fald ikke rigtigt, det er helt sikkert. Fanden glår du på blomst. Det er ikke så godt det her. Vi har to forlystelser, der er ild i. Jeg tjener så også 2.500 lige nu. Hvor meget koster sådan en mekaniker? 135. Jeg ansætter lige en til her, fordi at, ja, jeg tror det går nok. Der er faktisk tre. Nej, okay, det er bare fordi han spyr ild ham der. Der er rent faktisk ikke ild i den. Okay, whatever. Ladies and gentlemen, tak fordi I set den her video. Vi har godt nok fået, altså den udvider sig, chipped parken. Det gør den. Jeg tror, vi skal bygge vores egen coaster igen snart. Forhåbentlig en, der kan være lidt flere drops og sådan noget i. Hvad med sådan en her? Vi har låst en masse fede moduler op til at bygge vores egen. Og vi kunne måske svinge en ud over vandet. Nej, vi kan nok ikke låse landet op derude ved vandet. Nej. Men der er vand længere ind i parken.
Ja, ja. Jeg synes, den kan noget, Parken. Jeg vil i hvert fald gemme nu. Save game. Jeg håber, I vil like, og så ses vi i den næste, ladies and gentlemen.